webinar i dag, det handler om støttevæg og kældervæg. Og I skal bare stille spørgsmål undervejs. Det gør I nu under questions. Der kan I i hvert fald gøre det. I kan også skrive i chatten, så vil jeg prøve at besvare sådan løbende. Vi holder nok en lille pause mellem kældervæg og støttevæg. Der kan jeg også svare på spørgsmål. Ja, vi starter med kældervægsprogrammet. Hvis I har menuprogrammet, så er kældervæg, den er placeret her. Den starter jeg. Og vi åbner en ny sag ved at trykke på det hvide stykke papir, sådan der. Normalt så vil jeg tage den, hvad skal man sige, tingene i den rækkefølge, de står her i de her ikoner. Jeg vil dog tage geometrien først. Den ligger her. Det er sådan, så får jeg styr på, hvordan kældervæggen den ser ud. Kældervæggen den har en simpel geometri. Det er en bredde af væggen, for eksempel 300, og så en højde på 5000 mm. Den har også en excentricitet fra udførelse. Det vil sige, hvad man siger, hvis kældervæggen den ikke er absolut lodret, så kan det her toppunkt flytte sig i, hvad man siger, et eller andet antal millimeter fra centerlinjen. Det kan den så tage i regning i hensyn til momenter og så videre. Den har også et spørgsmål om brugerdefineret egenvægt. Hvis man sætter et flueben i den der, så skal man selv tilføre lasterne svarende til egenvægten, ellers så regner den det automatisk ud. Vi siger OK til geometrien. Lige inden vi starter, så kunne det måske også være meget fornuftigt at se på projekteringsnormen. Der har man altså mulighed for at sige, hvilken konsekvensklasse vi ligger i. Enten CC1, CC2 eller CC3. Det er et spørgsmål om partielkoefficienterne på lasterne. Hvis man regner efter andre normer end den danske, så har man altså også mulighed for at indtaste sin brugerdefinerede partielkoefficient, eller har man nogle andre partielkoefficienter på materialerne. Det gælder her for betonen og for jorden. Men det er ikke noget, man normalt bruger, i hvert fald ikke, hvis man arbejder i Danmark. Vi siger OK til det der. Så har vi forudsætningerne for fundamentet. Væggen, den har et ruhedsforhold på aktivsiden. Den er altså normalt er sådan en væg jo forholdsvis ru, så derfor sætter vi den til 100%, men man kan altså også sætte den til andre værdier. Og vi har også her rumvægten af kældervæggen, det er tilfælde 24 kN per kubikmeter. Det er det, vil man sige, rumvægten af betonen. Så er der en besvindelighed her, I skal lige være meget, meget opmærksom på. Det er, at i anvendelse, der regner programmet, hvad skal man sige, med hviletryk på aktivsiden. Men det kan man også gøre i brud og ulykke, og derfor kan man sætte et flueben her. Det er der lidt uenighed blandt geoteknikere om, hvad man gør, og derfor har vi her, hvad man siger, ladet det være valgfrit, hvad man gør, fordi en sådan væg, den vil jo normalt være forholdsvis stiv i forhold til jorden, og derfor kan man have vanskeligt ved at opnå et aktivt jordtryk, fordi der skal faktisk være brud i jorden, det vil sige, at jorden er i bevægelse på en eller anden måde, og det bør den jo forhindre i, at kældervæggen, som er meget, meget stiv, og derfor kan der udvikles det, der svarende til hviletryk. Hviletryk giver et noget højere jordtryk end en aktivt jordtryk. I det her tilfælde sætter vi hviletryk på. Forudsætningerne for jorden, det er simpelthen et spørgsmål om, hvilken geoteknisk kategori vi arbejder i. Der er 1, 2 og 3.
E3'erne er skærpet funderingsklasse, det vil sige, at der skal tages nogle særlige hensyn i for eksempel i bestemmelsen af de tekniske parametre osv. Og i teknisk kategori 1, der ganger den 1,25 på partielle koefficienterne på jorden. Så er der et spørgsmål her om, at vi skal have en faktor 1,2 på materialkoefficienterne i brud og ulykke. Det svar, det skal man, hvis det er et nøgleelement. Nu en kældervæg plejer ikke at være et nøgleelement. Det plejer altid at være søjler og sådan noget i den retning. Så vi siger OK til den her. Forudsætninger for beton. Der er af hensyn til partialkoefficienten, der skal vi være opmærksom på kontrolklassen. Vi skal også være opmærksom på, at det er den rigtige styrke, vi sætter ind for betonen. Og om betonen den er in situ støbt, eller den er præfabrikeret. Det er et spørgsmål om partialkoefficienterne på betonen. Hvad den skal regnes til. Og ligesom den der faktor 1,2, den har vi igen her for betonen. Krybetal. Skal vi også være opmærksom på. Fordi at kældervægsprogrammet bruger det, der hedder metode nominel stivhed. Og der er krybetallet faktisk afgørende for bæreevnen. Bæreevnen er, hvad skal man sige, højst for korttidslaster og lavest for langtidslaster. Krybetallet her sat til 0 for korttidslaster, det er den faktisk altid, og så er det langtidslaster, der plejer man i Danmark at regne med 3. Man kan dog godt, altså hvis man vil lave en beregning, hvor man er sikker på, at krybetallet for eksempel er 2, så kan man sætte det begge to til 2. Vi ser OK til det her. Tværsnittet er et spørgsmål om, hvilken armering der er i kældervægget. Vi sætter dem til noget y-stål med en diameter på, lad os sige, 12. Med en afstand på 150. Man kan se armeringsmaterialets egenskaber her. Og har man noget andet armering, så kan man faktisk trykke en ny armering og så selv indtaste sin parameter for ens armering, hvis man har noget special armering fra for eksempel fra udlandet eller noget andet. Det er ikke normalt, at man bruger det, men det har man så mulighed for, og så vil den komme frem i listen her, hvis man gør det. Forudsætninger, det var det, vi indtastede lige før. Den har vi været igennem. Vi siger OK til den her. Der var en, der gerne lige ville have skærmbilledet lidt større, så det gør vi lige. Sådan der. Det næste, det er brand. Der kan sådan set kun opstå brand inde i kælderen, så det er, hvad skal man sige, brand på den her side, og den her side er mod jord, den her side er inde i selve kælderen. Der sætter man så brandtiden, for eksempel 30 minutter, og man sætter også fremstillingsprocessen for armeringen. Det har normalt, der kan man, altså hvis man ikke har nogen krav til, hvad man siger, entreprenøren, så sætter man ingen krav, men hvis man har nogle problemer med at overholde sin brandkrav, hvad man siger, bæreevnen, så kan man jo kræve, at armeringen for eksempel er kolddeformeret. Kolddeformeret er det, der normalt giver den største bæreevne. Men det normale, det er bare at sætte den til ingen krav. OK til det. Det næste,
det er, at vi skal til at have sat nogle laster på. Vi opretter først nogle lastgrupper. Det kan være egenvægt. Og der kan vi se, at partialkoefficienterne i de forskellige lastkombinationer, de fremgår her, så det er sådan set dem, man regner med automatisk. Hvis man har nogle andre, så må man sætte flueben i, hvad vil sige, brugerdefinerede partialkoefficienter, og så kan man udfylde de her tal, som man nu selv har lyst til. Vi opretter en for egenvægt, og vi opretter en for sne. Skal vi tage sne? Godt. Og vi opretter en for nyttelast. For nyttelast, der skal vi huske kategorien af, hvad man siger, hvad det er, vi er i gang med. Nu er det en støttevæg, så kategorien passer jo ikke helt til, det er jo til bygninger, hvad man siger, men altså, man skal vælge en kategori for at få de her partielle koefficienter rigtige. For eksempel A. Antallet af etager, det er etagereduktionsfaktoren på de her. Den er måske ikke aktuel for en støttevæg. Så vi opretter lastgrupperne. Så skal vi have sat nogle laster på. Vi kan tage en last på 500 kN og med en excentricitet 10 mm, der kan vi se positivt, det er altså den her retning, det er så ind mod jorden. Lastgruppe G. OK. Vi opretter også en. Vi kan se, at der er altså mulighed for forskellige slags laster her. Vi sætter en snelast på os. 100 med en excentricitet, også på 10 mm. Nyttelasten. Udover selvfølgelig de her laster på selve konstruktionen, der har vi faktisk også sådan en, der hedder overflade på jord. Altså der kan vi sætte en last på aktivsiden, en overfladelast. Den er jævnt fordelt. Vi kan også sætte en linjelast. For eksempel her 20 kN i en afstand af 1 meter. Og vi kan også sætte en punktlast. For punktlasten, der har vi selvfølgelig kraftens størrelse i kilonewton, og så hvad man siger, afstanden i millimeter, og så hvad man siger, B, det er så en afstand ud af planen, det vil sige, hvis den der last ikke ligger i en snit, altså den ligger sådan set ud af planen eller ind i planen. Det er sådan set, hvis lasten ikke ligger i selve snittet, man regner på. Det er jo ikke normalt aktuelt, men hvis man nu har to laster, f.eks. en punktlast i en vis afstand, så kunne det godt være aktuelt at regne med det. Vi tager en linjelast. Så har vi sat lasterne på. Vi skal også oprette nogle lastkombinationer. Anvendelse. Karakteristisk. Deformationskravet. Der sætter vi den til LCR divideret med 400. Det er i hvert fald det normale sådan deromkring. Vi tager lastkombinationerne S og N. Og vi sætter ikke noget komprimering på. Vi kan tage en anden lastkombination, hvor vi sætter komprimering på. Man kan enten vælge nogle udstyr, hvor man indtaster vægten af udstyret, ellers kan man angive en komprimeringsdybde. De her to op udregner faktisk også en komprimeringsdybde, men man kan altså angive dybden direkte her. 400. Og vi tager G. Vi regner med, at vi undlader at komprimere i snevejr, og ligesom, så er der heller ikke trafiklast på, når vi komprimerer. Det er i hvert fald ikke det normale.
Vi har en lastkombination mere, den kvasipermanente. Den er interessant i forhold til revnevidder, fordi programmet kan regne revnevidder, når man har en kvasipermanent lastkombination. Vi kan se, at det er langtidslaster i det her tilfælde, så partialkoefficienterne på henholdsvis sne og nyttelast, de bliver noget mindre. Brudet har vi de sædvanlige lastkombinationer. Vi kan lige oprette en mere. Og det skulle være den her. Hvad var det, jeg fik sat på? Det var... Den første, det er altså den der dominerende, man indtaster. Og vi skulle lige have... Ja, så er det et spørgsmål i nord. I norm, der er der jo sådan set flere forskellige lastkombinationer. Der er det i stedet, der hedder 610 A og B, de siger vanlige, men så er der faktisk også nogen for jordtryk. I det her tilfælde, der har vi konsekvensklasse 2. Det vil sige, at KFI den er lige med 1, så det har ikke den store betydning, hvad for en af dem vi vælger. Vi tager 610B. Det var lastkombinationer. Vi kunne også, der er en enkelt lastkombination, der var interessant i ulykke. Det er faktisk den der, altså i ulykke regner den bare på sædvanlig måde, men vi har faktisk også den, der hedder brand. Den kunne vi jo lige tage med. Sne giver ikke noget. Lavfølgen. Der skal vi angive en kode til undersiden af kældervæggen, en terrænkode for eksempel 5 meter, grundvandsspejlet, lad os sige, den er 2 meter. Vi har også, når vi opretter lastkommissionen, mulighed for at angive, om lastkommissionen er i højt grundvandsspejl. Det har jeg så ikke valgt, så det her felt er sådan set lige meget, hvad jeg indtaster. Vi kan også angive en terrænhældning, for eksempel 5 grader. Vi tager noget sand, skråstreg, ler. Med en rumvægt på 18, nej, en kode til undersiden er 0, rumvægt 18 og effektiv rumvægt, det vil sige effektiv rumvægt, det er rumvægten under vand, reduceret for, hvad man siger, opdriften. En friktionsvinkel, vi angiver den til 35, det svarer nogenlunde til komprimeret fyld. Og hvis det er, hvad kan man sige, påfyldt, så plejer man ikke at sætte en CK. Den på en sikker side, der regner man i hvert fald den altid, næsten altid lige med 0. Og vi kunne også have noget sand øverst. Lad os sige, at undersiden af det er 2,5. 18, 11, kunne vi sige... Og friktionsvingen måske også 35 grader, så får vi i hvert fald 2 lag. Og du har meningen, at den der sand, den skulle lige have en anden, hvis sådan, så får den en anden farve. Man kan også importere fra en anden sag, jordlagene fra en anden geoteknik sag, det er både fra fundering og støttevæg og kældervæg, for den har skyld også pæl. Men man skal lige selvfølgelig, efter man har importeret, så skal man tjekke sin lavfølge. Men det kan man kun gøre for en tom sag, altså hvor der ikke er tastet noget ind. Jeg siger OK til den. Så er vi ved at være parat til at regne sådan set. Så kommer den med en advarsel. Det er, at man får ukontrolleret fyld. Der må man normalt højst sætte den til 30 grader. Men vi har antaget, at det er komprimeret fyld. Så vi siger OK til det her. Og den giver også en advarsel for begge de to lag her. Så ser vi, at...
at konstruktionen faktisk kan holde i det her tilfælde, vi har puttet, fået puttet rigelig armering i. Anvendelse, der regner den deformationen ud. I det her tilfælde 9,9 mm, og kravet er 13 mm, så det er sådan set godt nok. Det er også en anvendelseskombination. Det var, hvad man siger, komprimering. Det var den med komprimering. Den er også fin nok. Kvasipermanent. Den er også fin nok, og vi har en revnevidde på 0,14 mm. Og krav er, ja, den er 0,4. Det kommer an på, miljø, hvilken miljøklasse vi har indtastet. Men den sammenligner simpelthen revnevidden med kravet. Brud. Der regner vi efter den metode, der hedder nominel stivhed. Og der får kældervæggen simpelthen en anden ords udbøjning. I de her tilfælde er den udregnet til 74 mm. Og den tager den altså i regning, som om væggen den udbøjer 74 mm, og så regner den et tillægs, hvad skal man sige, et tillægsmoment ud over. Vi har et moment, det største moment, hvad er det, 97, og så får vi et tillægsmoment, så den kommer op på 140, men vi har en bæreevne på 155. Vi har også her metoden, nemlig nominel stivhed har en svaghed, og det er, at den får meget tynde vægge, men det er ikke så meget kældervægge, måske mere andre altså vægge, andre vægge, der giver den en meget lav bæreevne, specielt for tynde vægge, altså hvis vi kommer ned på omkring 15 cm, 18 cm osv. Vi havde i den gamle danske norm en metode 2. Den har vi ikke taget ud af programmet, men den er altså ikke normmæssig. Der er måske nogen, der anvender den alligevel, men den giver normalt et lidt højere bæreevne. Det er så for ikke aktuelt i det her tilfælde, men det ville den gøre, hvis vi havde en tyndere væg. Brand. Der kan vi se, at der er kun brand på den ene side. Der bruger vi også den her metode nominel stivhed til udregning, hvor, hvad skal man sige, der har vi reduceret, hvad man siger, bæreevnen for både beton og armeringsvand til de temperaturer, den har. Og der er også, hvad man siger, puttet en randzone på betonen, hvor der ikke er nogen styrke i beton. Den må ikke være skallet af, men styrken af randzonen er reduceret til 0. Således at det er en tyndere væg, vi regner på, end den oprindelige. Det var lidt om udskrifter. Der har man mulighed for, hvad man siger, at vælge ens inddata, en oversigt med konklusionen, både for, hvad man siger, jordtrykket og for ens vægtberegning, eventuelt nogle beregnede parametre, og så de lastkombinationer, man ønsker at udskrive detailresultater fra, for eksempel her. Der har vi jordtrykkene. Resultatet af brudberegningen. Ja, nej, det er resultatoversigten, altså anvendelse, brud, de lastkombinationer, der var i anvendelse, de lastkombinationer, der var i brud, og de, der var i ulykke. Nogle afledte parametre. Et resultat for de enkelte lastkombinationer med jordtrykskoefficienter, jordtrykkene, hvor store de samlede jordtryk er, armeringsberegningen, eller hvad man siger, vægtberegningen. Og der er en interessant parameter, det er NBR. NBR er fra metoden nominel stivhed. Hvis man har en væg, hvor normalkraften er større end NBR, så har man stort set ingen bæreevne i den, så er, hvad man siger, udnyttelsen faktisk uendelig stor.
Og det er lidt af et problem med metode nominel stivhed. Der står også en anden metode, det er den, der hedder nominel krumning i normene, men den har man ikke lov til at bruge ifølge det danske nationale anneks. Der er også til hver enkelt skærmbillede, altså hvis vi går ind i et skærmbillede, så kan man få en hjælp, hvor der står lidt om, hvad man skal indtaste. Man kan også bare trykke F1, så skulle man få det samme. Ja, men det var sådan en kort gennemgang af Kellerwegs-programmet. Vi ser, om der er nogle spørgsmål. Der er en, der spørger om komprimeringstillægget. Altså vi kan lige prøve at gå ind i nogle lille lastkombinationer. Det er den her. Den her. Det er korrekt forstået, at det ikke er en blivende situation. Det er kun en situation, man regner på, imens der foregår komprimering. Jeg har kun hørt om et tilfælde, hvor der har været problemer. Det har faktisk været en bro, hvor der kørte et godstog en gang i døgnet, eller måske et par gange i døgnet forbi. Og der skete der faktisk det, at komprimeringen faktisk var man siger, mere blivende, fordi der skete jo en komprimering hver eneste gang toget kørte forbi. Det er faktisk den eneste situation, hvor man har oplevet, at noget er gået i brud på grund af, at der er et komprimeringstillæg, som var mere blivende end i den situation, hvor man bare komprimerer. Så er der en, der spørger, om man kan vende, hvad skal man sige, armeringstegningen. Jeg tror jeg nok, vi skal lige ind i armeringstegningen her. Her. Længdearmeringen, hvis vi lige kan se dem. Den sidder altid yderst i denne her beregning, og jeg ved godt, at det er jo måske noget, vi skulle have lavet på et eller andet tidspunkt, således at man kunne sætte, hvad man siger, armeringen inderst i beregningen, men den sidder altså yderst i øjeblikket. Ja, men så er der Christian, der spørger, om programmet tager hensyn til, at deformationen i væggen under hviletryk kan være så stort, at det skifter til aktivt tryk. Den forstod jeg vist ikke helt. Altså, vi har jo selvfølgelig en væg, der er nu. Så hvis vi kigger på den her, så vil væggen jo altid bevæge sig den her vej. Altså den vil altid bevæge sig den her vej udad. Ja, okay, nu forstår jeg den. Altså, nej, det kan man ikke. Man må herinde i den her, der i anvendelse er reglen den, at man normalt altid regner med hviletryk, mens i brud, der kunne deformationerne blive så store, så man ikke behøver at regne med hviletryk, at man så kun regner med aktivt jordtryk, men så må man lige gøre sådan der. Så regner den med aktivt jordtryk i brud og ulykke. Den tager altså ikke stilling til, om man skal sætte flueben eller ikke sætte flueben. Det skal man selv gøre.
Ja, så er der en spændende spørg, om man kan regne med en tresidet understøttet. Det kan man ikke. Der var vist noget, jeg glemte at gennemgå. Det var faktisk de der understøtningsforhold. Man kan file lidt på, hvad skal man sige, de fri søjlelæn der her, ved at indsætte en anden, en, hvad man siger, en højden. Altså man har muligheden for simpel indspændt fri, og indspændt simpel, hvor man har nogle, man kan sige, default andre fri søjlelængder. Og man kunne jo, hvad man siger, hvis man har en for eksempel et trappetårn, så kunne man så er der nogle regler med, at når man er tresidigt understøttet, så kan man måske regne med nogle andre fri søjlelængder, men det er også den eneste måde, man kan gøre det på. Så er der en, der spørger, hvilke dækdage der anvendes i brandsituationen. Ja, dæklag. Det var jo en af dem, vi havde herover. Der bestemmer man sådan set selv, om man kan jo anvende et dæklag, som man selv taster ind, eller man kan lade den automatisk regne den ud efter, hvad man siger, kornstørrelse, miljøklasse og så videre. Og det er sådan set den, man regner med. Og i brandsituationen kunne det jo være rart med, altså hvis man vil have en større bæreevne, så kan man selvfølgelig putte noget mere armering i, men man kan så sandelig også lave dæklaget større. Det vil sige, at man kan jo taste en anden værdi, der er større end, jeg tror det er 25, den kommer ud med, hvis det er automatisk afledt, i hvert fald med de her tal herop. Så kunne man for eksempel sætte 40 ind. Men så skal man også udføre konstruktion med et dæklag på 40. Vi kan jo prøve her, 25. Hvad får vi så i brand? Ja, et totalmoment på et brudmoment på 164. Og hvis vi ender den her til 40 og laver en beregning. Ja. Og hvor vi 165, det gav ikke den store forskel, men lidt gjorde det der. Ja, det er Michael, der siger, at det er det der med de frie søjlelæner, det er vist kun for uarmerede vægge i betonnormen. Men det er rent nok, at det ville være rart med et program, der også kunne regne tresidigt understøttede vægge. Find der skyld firesidigt understøttede vægge, og ikke som her kun tosidigt. Der blev spurgt om, ja, hvilket dæklag, men altså den automatiske, det er den, der udregnes automatisk. Dæklaget, hvis den er udregnet automatisk, så er den, der udregnes ud fra miljøklassen og så videre, og kornstørrelsen, det er den, man der er normkravet, vil man sige. Yes, men hvis ikke der er flere spørgsmål til kældervægsprogrammet, så går vi over til støttevægsprogrammet. Støvet, den startes også tilsvarende her. Og jeg må hellere starte med at gøre den lidt større, så I kan se, hvad der sker. Den er opbygget lidt på samme måde.
Så jeg vil, hvad skal man sige, lige springe over de steder, som nogenlunde svarer til kældervægsprogram. For eksempel projekteringsnormen, det er fuldstændig det samme. Vi starter med geometrien. Den er lidt mere indviklet. Vi kan se en skitse af, hvad det er, vi skal indtaste her. Vi kan indtaste en højde på 5000 mm. Nej, det var en højde, den står her. B1 på passiv siden, den kunne vi give 500 meter. En højde på 300 mm. En B1 på aktiv siden på eksempelvis 800 mm. Og en tilsvarende H1 på aktiv siden på 300 meter. Så har vi i hvert fald en støttevæg. Vi kan se et tværsnit her. Skitsen, det er her, hvad vi skal indtaste. Og der igen, hvad man siger, brugerdefineret egenvægt, det er ligesom før. Og hvis man sætter flueben den, så skal vi selv indtaste egenvægten af konstruktionen. Den medtager sig selv egenvægten af eventuel jord, der er herover, og eventuelt det, der skulle være her i den trekant her, der er på aktiv siden. Normalt så vil den regne med en brudlinje på aktiv siden, som går ned her op fra toppen og så ned hertil. Man kan lave en alternativ beregning, så går brudlinjen, hvad skal man sige, her fra fug og så lodret op. Og den kommer også selv med nogle advarsler, hvis den mener, at en alternativ beregning skulle være mere farlig. Det er specielt, hvis den her den er meget bred. Så får man en brudlinje, der ser sådan der ud, og så går, hvad skal man sige, kraften mere lodret ned. Og derved kunne man få en situation, hvor den alternative beregning den er mere farlig. Der står nogle regler i teknisk stabi omkring det. Og det er dem, vi har indført her i programmet. Vi siger OK til den her. Der var noget, jeg glemte. Det var sagsdata, men det er simpelthen et spørgsmål, om man kan indtaste sine sagsoplysninger til sagen, og man kan også få nogle af dem med på udskriftshovedet. Den her, den ligner lidt fra før. Der er dog nogle ekstra oplysninger. Det er rugesforskning på passiv siden, den kan vi altså ikke indtaste, fordi den skal normalt regnes på 0 ifølge teknisk stabi. Aktiv siden, den kan vi sætte ligesom før. Rumvægten kan vi også sætte ligesom før. Og så skal vi indtaste rugesforhold for fundamentsfladen. Altså den flade hernede, den er normalt, hvad man siger, in situ støbt eller præfabrikeret. Og så har vi også i det her program en fundamentsberegning nedenunder, altså man siger, under fundamentet. Og hvis der er noget med gennemlokning, hvor vi har et svagt lag, jordlag hernede, så skal vi angive en trykfordeling. En på to, en på tre eller en på fire, eller også lodret ind til en fundamentsbredde og herefter en på to. Jeg tror, at en på tre og en på fire er noget af det normale, man regner med. Så har vi også fået to felter her. Når man regner på en støttevæg, så skal der faktisk, så har vi dels et aktivt jordtryk her, og vi har et passivt jordtryk på den anden side. For at udvikle et passivt jordtryk herover, så kræves det nogle meget store deformationer op til en tiende del af væghøjden. Og det er ret meget. Og derfor, hvis man har en lidt mere følsom konstruktion, så vil man jo ikke have de deformationer. Og det kan man undgå ved at sige, at der skal regnes med hviletryk på passiv siden her. Ved at sætte flueben her, så får man nogle meget mindre deformationer. Til gengæld får man også et meget mindre modhold her. Så er der et felt her, som vi egentlig helst ikke ville have haft med, men der er faktisk flere, der har spurgt om det. Men det er altså kun til specialkonstruktioner. Hvis der skal regnes hviletryk på aktiv siden herover, så kan man sætte flueben her, men pas lige på, fordi det her det er en støttevæg. Og en støttevæg vil normalt altid bevæge sig, så derfor vil der i praksis være aktivt jordtryk herover.
Der vil ikke være hviletryk. Men der er altså nogen, der har brugt også støttevægsprogrammet til at regne nogle specielle konstruktioner, hvor man har måske, hvor den her den er fastholdt til noget længere inde i en bygning eller noget andet. Og der vil man gerne regne med hviletryk, og derfor har vi altså tilføjet knappen alligevel. Forudsætninger på jorden, det er det samme som for kældervæggen, så den vil jeg ikke gennemgå. Vi har så et tværsnit for dels væggen. Vi kan give den noget y-stål og noget, hvad skal vi give den, en 12'er per 150. Forudsætninger, det er de samme, som vi var inde på før. Krybetallet har her ikke så stor betydning i støttevægsprogrammet som i kældervægsprogrammet, men ellers er det sådan set den eneste forskel. Det var så væggen. Vi har også selve fundamentspladen. Den giver vi også lige en y12 per 150. Godt. Det næste, det er så den der har vi haft i geometrien, lasterne. Vi opretter kun en lastgruppe her i det her tilfælde. Det er en nyttelast. Den giver vi en kategori A. Lasterne. Udover selvfølgelig, man kan give den de konstruktionslaster her som før. Så har vi altså overfladelasten. Den kan vi, det passivtiden, den er normalt 0. Aktivtiden, den kan vi sætte til 10 og angive det som en nyttelast. Det vil sige, at vi har en trafiklast. Vi kan også have en linjelast, for eksempel 20 kilo newton i en afstand af en meter og lastgruppe N. Sådan her. Vi skal have nogle lastkombinationer, og der ser vi, at vi kan ikke regne anvendelse, fordi anvendelse det er en deformationsberegning, og programmet kan altså ikke regne deformationer. Så skulle vi have et finit elementprogram til det, altså, så det kan ikke lade sig gøre i det her program i hvert fald. Vi opretter en brudsituation med 1,5 gange N. Vi kan også lige oprette en i ulykke. Det er for illustrationens skyld, så vi har to. Den lukker vi. Så har vi lagfølgen. Den er så lidt mere kompliceret for støttevæg. Men vi tager passivsiden først. Terrænkoden. Vi kan sætte den til 0,75. Fundamentet er 0. Grundvandsspejlet 0. Terrænhældning 0, i hvert fald på passivsiden. Så kan vi sætte den til sand, ler. Kode til undersiden, minus 7 for eksempel. 18, 10, phi k 35 grader, hvis det er komprimeret. Så får vi et, hvad man siger, et lag på venstre side, altså passiv siden. På aktiv siden, der indtaster vi så et terrænkode, det er 5. Skal vi sætte et grundvandsspejl til 2 og en terrænhældning på 5 grader for eksempel, sådan der, så får vi en terrænhældning på. Beskrivelse, det kunne være noget sand, friktionsjord. Koden til undersiden af laget, det er 0. Vi kan kun angive, hvad man siger,
jordlag ind til undersiden af fundamentet. Den vil ikke, den vil her på aktivsiden, der kan man ikke angive her, man vil sige, lag, der ligger dybere. Det står også her, aktiv lavfølge ind til fug. Rumvægt 18, 11, FiK 35 grader. Så har vi sådan set indtastet lavfølgen. Udover en jordtryksberegning, så har det her program også en fundamentsberegning, og det kan vi indtaste parametrene for her. Det kunne for eksempel være en noget sand ler med en friktionsvind på 35 grader. Vi skal måske også undersøge det lertilfælde, hvor vi sætter en CU på eksempelvis 100 kN per kvadratmeter. Vi kunne også have et eksempelvis et lag lidt dybere, som var lidt svagere, for eksempel 70 kN per kvadratmeter og undersiden til laget i minus 3. OK. Så er vi sådan set parat til at regne. Der kommer lige en af de der advarsler, ligesom vi har i kældervækstprogrammet. I det her tilfælde, der har vi også et meget, man vil sige, forholdsvis smalt fundament, og vi ser altså i alle tilfælde, at fundamentsbredden faktisk er blevet mindre end 0. Og det er jo ikke særlig heldigt, men det er også fordi, vi har et forholdsvis stort jordtryk. Så det vil sige, at vi er jo nok nødt til at gøre fundamentet bredere. Det kan vi gøre her under geometrien. Vi kan sætte B1 til 1500 mm og B1 aktiv siden for eksempel til 1800 mm. Så får vi i hvert fald et stort bredt fundament, som forhåbentlig kan holde lidt bedre. Nå. Ja. Vi kan se, at fundamentet kan holde svarende til en drænet undersøgelse, altså svarende til en friktionsspil på 35 grader. I den udrænede situation har vi et problem med glidning, altså glidning hernede. Og for gennemlokningsundersøgelsen, der har vi også et problem. Man kunne jo gøre det, at her er kun 75 cm, den kunne man jo eventuelt forøge til en meter og se, om der sker et eller andet her. Det er en af de måder, man har. Ja, så holder fundamentsberegningen. Altså, det er også i stedet for at gøre det bredere, så kan man også fylde noget mere jord på her. Og ulykke, den holder også. Beton, der kan vi se, at der har vi en beregning af nogle snit. Dels i væggen, der kan vi se, at den i bunden af væggen, den holder ikke. Den har en udnyttelse for moment på 2, og en fjerdedel op af væggen, den er 1,07, der holder næsten. Og så på midten af væggen, og lige stand i op i toppen af væggen, der holder den fint. Vi har også nogle snit her længere nede, plade, tå og plade, fod. Det er, hvis vi går tilbage, så er det faktisk et snit her og et snit her, vi regner på. Og tåen, det er altså den her, og foden, det er den her. Altså det er ligesom om, at støttevæggen, den læner sig sådan derop, og så er det, vil man sige, så er det tåren, man har herude. Der må vi altså have noget mere armering, men det er kun i væggen, vi skal have det. I pladen, der har vi rigeligt armering. Vi kan jo putte noget mere armering i, hvad skal vi putte en 20'er i stedet for en 12'er. Ej, tværmering, den kan vi nøjes med. Det er den her, vi skal have til 20. Sådan. OK. Og så kan vi se, om det holder. Og det gør det faktisk. Vi er kommet ned på en udnyttelse på 0,83 i stedet for 2.
Og i det her, i det her program, der er, hvad skal man sige, udskrifter og hjælp, det er sådan lidt af det samme som i støttevækstprogrammet, altså nogle inddata, nogle resultatoversigter og nogle uspecificerede resultater for de enkelte lastkombinationer, som man så kan skrive ud. Der er også et felt her, at hvis man ikke vil have beton og armering med i sine uspecificerede resultater, så kan man vinge den af, hvis man ikke er interesseret i sine betonberegninger, så får man ikke dem med. Men det var sådan en kort gennemgang af støttevækstprogrammet, hvordan det virker, og hvordan man regner det, og hvordan man også lidt om, hvordan man, hvad man siger, får sin konstruktion til at holde, putte noget mere i, og lægge noget mere jord i jord over på den her side. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må de jo da gerne skrive. Der er en, der spørger om, bliver webinaret lagt ud på YouTube? Ja, det gør den. Og normalt så kan I finde de gamle webinarer, hvis I går ind på Dimension på videoen, og så YouTube-kanalen kan I så finde her. Og så er der en, der hedder Dimension Webinars her, og der har I så listen over alle de tidligere webinarer herover. Men den findes altså her i vores YouTube-kanal. Hvis I går på video, der er også nogle små videoer om de rigtige enkelte programmer, når I går herind. Den normale, den der. Og der er nogle spørgsmål, om vi har et program, der kan regne deformationer i jord. Ja, det har vi faktisk, men jeg ved ikke rigtig, om den... Jo, den kan vi godt regne støtte ved. Vi har vores 5-design med, hvad skal man sige, med jordmodulet, geoteknikmodulet. Det er jo et finit elementprogram, og det kan faktisk godt regne på deformationer i jord. Men det er jo selvfølgelig noget vanskeligt noget, fordi man skal jo have, hvad man siger, deformationsparametrene på jorden. Dem skal man jo have for, hvad man siger, for at man kan bruge det og få noget realistisk. Men ellers er det selvfølgelig noget, man kan regne på. Så den der begrænsning med de 30. Altså, den skyldes mest, at, hvad skal man sige, at vi så nogle eksempler på nogle sager, jeg har fået tilsendt, hvor man har sat 37 og 38 grader ind og så videre. Og det var altså fyldt, der var sådan forholdsvis ukontrolleret. Fordi hvis vi nu kigger her, man faktisk havde oplyst de her parametre for den her jord hernede. Den kan godt være 37-38 grader, fordi jorden er jo fuldstændig intakt. Men heroppe vil den jo sjældent være det, medmindre man komprimerer det rigtig godt. Derfor satte vi simpelthen advarslen ind. Altså mest fordi, at man ikke skulle
sætte nogle forkerte parametre ind, for sætter man for passiv siden her 37-38 grader i, så får man nogle meget, meget høje bæreevner i forhold til for eksempel 30 grader. Så det er simpelthen sat ind for, at man ikke skal taste helt forkert i programmet, eller regne helt forkert. Så er der en. Så er der en, der spørger om komprimering. Hvis man nu komprimerer det rigtig godt, så får man også et komprimeringstryk. Det er jo selvfølgelig rigtigt nok. Og det kan man så ikke regne i anvendelse. Man kan dog måske lave en beregning i brud, fordi for den her konstruktion, der kan man faktisk godt i brud. Altså hvis man vil vurdere det, så kan man faktisk måske gå ind her og regne den, altså hviletryk på aktivsiden, OK. Og så gå ind i ens lastkombination her, ændre den og angive en komprimeringsdybde, så kan man godt gøre det. Men det forudsætter igen, at ens geometri, at man faktisk har en, fordi når man har hviletryk, så er det på en lodret brudlinje, så man er faktisk nødt til at bruge en alternativ beregning til det, sådan det er OK. Så kan man faktisk godt her få en beregning på ja, vi skal også have hviletryk på passiv siden. Det var vist det, den brokkede sig over. Sådan der, OK. Ja, så får vi faktisk en beregning med et komprimeringstillæg herop. Men det er sådan lidt af en pseudoberegning. Det kan faktisk ikke engang holde her. Men man kan selvfølgelig også diskutere, om det overhovedet har nogen betydning, fordi en støttevæg, den kan jo normalt bevæge sig. I hvert fald til en vis grad. Og det vil sige, når man kommer med sit komprimeringstryk her, altså sin komprimering, så vil det komprimeringstryk simpelthen forsvinde, fordi væggen den giver sig, altså den kan give sig en smule. Og det vil sige, det der store komprimeringstillæg, man har, det har man i virkeligheden ikke. Jeg ved ikke, om det kan forstås. Laver den lige tilbage her til ingen komprimering, OK. Og så geometrien her. Og men normalt så vil der altså ikke være problemer med komprimering for en støttevæg. Det burde der i hvert fald ikke være. Man kan selvfølgelig have specielle situationer, hvor støttevæggen ikke kan bevæge sig, altså den er fastholdt af andre konstruktioner. Ja, men det var sådan set en kort gennemgang af støttevægsprogrammet, og vi overholdt jo tidsplanen helt præcist. Klokken den er 3 nu. Jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål, og hvis ikke det er det, så vil jeg selvfølgelig sige tak for i dag. Efter sommerferien, jeg tror det er den 22. august,
Der kommer der et webinar omkring fundering og så en lille kort introduktion til PL-programmet. Og det vil foregå på samme måde som det her, men det bliver altså efter sommerferien, så hvis ikke vi snakkes ved inden da, så må I selvfølgelig alle sammen have en god sommerferie. Og så vil jeg slutte for her. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så er de selvfølgelig velkommen lige til at ringe til mig og stille dem i telefonen eller over e-mail. Men ellers så siger jeg tak for i dag.